lige en kort instruktion af, hvordan pølseovnen virker. Der er den her nøgleboks, der er koden 2018. Kan vi åbne her, så ligger der en nøgle herinde i. Nøglen den passer hertil. I døren her kan man hælde vand i. Så har man en hygiejnevask, og den skal man huske at tømme inden brug. Så er der en fryser, og der er et køleskab. Her er eltavlen. Husk lige lidt ekstra sikringer. Det er 16 amperes og de små sikringer. Her der er brødristeren. Den fungerer sådan, at man løfter låget op her. Stopper brødet i her ved toppen. Lukker. Så varmer den og kaster brødet ud på et tidspunkt. Her er der en pølsevarme. Der skal vand i. Op til kanten. Man kan se, hvor er resten nu. Så har vi 3 pølsesteger. Der står 2,5 er max. Det vil sige så det her, det er max, og så skruer vi nedad. Og det samme her, at 50 er max, det vil sige så 50, det er der, og den er max. Det samme her, det er, at det er 3 er max og ned. Man skal altid lige huske at rengøre inden brug. Når man skal åbne og lukke døren her, så sidder der en lille møtrik her. Den skal man skrue ud. Så kan man skubbe fjederen ud her, og man kan lukke lågen med de 2 låger. Angående strøm til vognen, så bruger den et rundt CE-stik 3x16 ampere, og kablet er cirka 1 meter på vognen.